Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave det modsatte af at gøre mig klar. Det er altså ikke en get ready with me, men en get unready with me. Lige nu er det mandag den 21. oktober. Jeg har været i skoledag efter efterårsferien. Det var ret hårdt. Det er helt mørkt udenfor. Jeg har tændt alt mit lys for at formå at få godt lys, men jeg ved ikke. Og det tænker jeg egentlig bare kunne være en hyggelig ting. Det er ikke noget, jeg sådan lige har set. Og ja, i hvert fald så skal jeg gøre mig sengeklar, eller hvad man siger. Det er egentlig, hvad jeg kommer til i den her video. Og så kommer jeg til at svare på nogle spørgsmål, som jeg har bedt jer stille på Instagram. Så det bliver bare sådan en lidt hyggevideo, som I også kan se, hvis I er i gang med at fjerne jeres makeup eller tage et bad eller et eller andet. Klokken den er snart sengetid, og derfor tænker jeg, at det er rigtig godt, at vi filmer den her video. Inden den her video starter, er jeg nødt til lige at fortælle, at den er præsenteret og betalt i samarbejde med MyClarins, som er det her hudplejemærke. Og de har været så søde at sende mig en masse produkter, som jeg virkelig er begyndt at bruge. Og det her, det lyder så, hey, jeg laver den her video, fordi det er spons, og derfor bruger jeg de her produkter. Men sådan er det faktisk ikke. For det var min egen idé at komme med den her video. Og jeg bruger rent faktisk de her produkter. No joke. Inden I flipper ud over reklame, så lad mig bare sige, det her det er real, og det er sådan her, jeg gør mig unready. Men ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal hygge. Ja, som sagt, så er klokken ved at være sengetid. Ja, jeg tænker bare, at jeg har jo bedt jer stille nogle spørgsmål på Instagram. Og hvis I ikke følger mig på Instagram, så hedder jeg Louise Madsen. Så det synes jeg helt klart, at I skal gøre. Der deler jeg lidt ud af mit liv og billeder. Jeg har fået sindssygt mange spørgsmål, men jeg har prøvet lige at tage nogle af dem ud. Og jeg skal lige have en vatrondel, så det henter jeg lige. Første step i min get unready with me er at fjerne min makeup. Det er altså ikke fordi, at jeg har gået med særlig meget makeup i dag. Nogle dage gør jeg slet ikke min makeup, og nogle gange så tager jeg lige lidt i min øjenbryn og lidt under mine øjne, som jeg har gjort i dag. Ellers har jeg faktisk ikke noget på. Altså jo, jeg får lavet vipper, som gør en hel del, ikke? Men til at fjerne min makeup ved at bruge den her Remove. Som ligesom er sådan en micellar mælk, er det faktisk. Og som sagt, i dag der har jeg kun lige taget noget af min øjenbryn og lidt concealer under mine øjne. Hvilket jeg tror, jeg er væk for længst. Men en gang, så kunne jeg faktisk slet ikke gå uden makeup. Men det har jeg lært mig selv, at det kan jeg faktisk sagtens. Altså jeg ville aldrig tro, hvis der var nogen, der sagde, hey, du kommer faktisk til at ikke gå med makeup i hverdagen om noget tid. Det ville jeg ikke tro på. Nå, men jeg fjerner i hvert fald bare lige det, der sidder tilbage. Fordi det er også noget, jeg virkelig synes er vigtigt. Ligesom at få fjernet den makeup, man har. Jeg forstår ikke, hvordan lige kan sove med den. Det fatter jeg ikke. Jeg kan altså virkelig ikke lægge mig til at sove, hvis jeg har makeup på. Det er lige meget, hvor træt jeg er. Jeg plejer også lige at tage den rundt i hele mit ansigt, lige meget hvad, fordi at der har jo samlet sig en masse snavs i løbet af dagen. Det første spørgsmål, jeg har fået, det er faktisk, hvordan at jeg holder min hud så pæn. Fordi jeg får rigtig mange spørgsmål om min hud. Men hvis I engang kan huske, så har jeg haft cystisk akne, aka meget slem akne. Og det har jeg ikke længere. Og jeg har lavet en video, der hedder Alt om min akne, som I altid kan gå ind og se. Der fortæller jeg ligesom det hele, hvordan jeg ligesom kom væk med det. Men noget, som jeg også prioriterer rigtig, rigtig højt nu, efter at jeg ligesom ikke har akne længere, det er også bare generelt at passe på min hud. Jeg ligesom får den renset ordentligt, og jeg har været rigtig dårlig til det før hen i tiden, men jeg synes faktisk, at jeg er blevet virkelig god til ligesom lige at rense min hud. Må ærligt indrømme, gør det altså ikke om morgenen, men jeg skyller min hud om morgenen, som lige skyller ting væk. Men jeg føler også, at det er lidt vigtigere at rense den om aftenen, fordi der har du været ude at lave ting og været udenfor. Så når man vågner igen, så har man jo bare levet i sin seng. Så der skyller den altså bare med vand. Men ellers så plejer jeg at gøre det her hver aften. Altså det spørgsmål, det er ligesom basen af hele den her video, fordi ja, jeg viser jer, hvad jeg gør. Næste step er, at jeg skal lige have et bad, fordi jeg har ikke vasket mit hår i 4 dage. Jeg har bare sådan der hver dag proppet det med tør shampoo. Så ja, der skal jeg lige ud. Mens jeg er badet, så tænker jeg, at jeg godt vil svare på endnu et spørgsmål. Og der er en, der har spurgt, hvad jeg godt vil være, når jeg bliver stor. Og sådan, hvor jeg ser mig selv om 10 år. Altså, jeg ved ikke helt, hvad jeg laver om 10 år. Men jeg vil jo rigtig gerne sådan blive ved med bare at være mig og lave det, som jeg elsker. Nemlig at underholde jer og komme ud til jer.
via mine medier. Og der er rigtig mange, der siger det her med, hvad nu hvis YouTube ikke er en ting, når du ligesom bliver ældre og sådan noget. Men så tror jeg egentlig bare, at jeg er en meget sådan spontan person, og jeg tænker egentlig ikke så meget over det. Jeg tror egentlig bare sådan, at det nok skal gå, og det hele, og at jeg nok skal finde på et andet. Ellers så kunne jeg godt tænke mig at komme ind i modebranchen ved at enten starte mit eget tøjmærke, det har jeg altid haft en drøm om, eller arbejde på et modemagasin, eller ja, sådan være chefredaktør eller et eller andet. Og ja, nu drømmer jeg bare stort, men det må man også godt. Det kunne være ret fedt. Jeg bruger altid den her, når jeg er i bad. Jeg plejer altid at vaske mit ansigt, når jeg er i bad, fordi det synes jeg er meget nemmere. Og jeg bruger så den, der hedder Remove. Nu er jeg lige kommet ud af mit bad, og jeg tænker, at vi lige kan tage et nyt spørgsmål, imens at jeg lige tørrer mit hår. Og næste spørgsmål, det er, har du på noget tidspunkt overvejet at droppe ud af gym? Nej, altså jeg vil ikke sige, at jeg sådan har overvejet at droppe ud af gym, men der er der nogle gange, hvor tanken strejfer mig. Fordi at jeg altid ser alle mine søde kollegaer og veninder og venner lave alle mulige fede ting, men det, at jeg ligesom går i gymnasiet, det er bare noget, altså jeg føler sådan, det her, det er et fuldtidsarbejde, og det er det. Og skole er også bare sådan et fuldtidsarbejde job. Nu om dage, så behøver man ikke en gymnasiel uddannelse for at blive til noget. Men jeg tager den af den ene grund af, at jeg ved aldrig, hvad jeg kan finde på. Med det sagt, altså sådan, jeg ved aldrig, sådan, om jeg lige pludselig vil være et eller andet. Og så var det godt, jeg tog en gymnasiel uddannelse. Men jeg tror også bare, at jeg har taget den for sådan selve oplevelsen og det sociale. Og... Men nogle gange, så kan jeg bare se, okay, jeg magter ikke lave de der 5 afleveringer. Men det skal jeg. Så nej, jeg har ikke overvejet at droppe ud af gym. Og det her, det bliver rigtig grineren, hvis jeg så lige pludselig en dag gør det. Men det tror jeg ikke. Altså, jeg ser mig selv stå op på den studentervogn. Jeg føler altid, at min hud er mega tør, når jeg kommer ud af badet. Så jeg vælger altid at påføre en creme på. Og nu hvor jeg er på vej i seng, så bruger jeg altså den her, der hedder Recharge. Som er en relaxing sleep mask. Det er altså en sådan natcreme. Men den er simpelthen bare så god, fordi jeg føler sådan, når jeg vågner, så ser min hud bare så friskende og fugtig. Og det er sådan en tyk gelcreme. Og den er så rar. Så ja. Og når jeg vågner, så altid efter at jeg har skyllet mit ansigt med vand, så bruger jeg den her Reboost, som er en refreshing hydrating cream. Som også er sådan en gel. Næste spørgsmål. Okay, der er en, der spørger, hvor mange tatoveringer jeg har, om jeg gerne vil have flere. Og imens jeg svarer på det, så vil jeg godt lige lægge sådan en her, der hedder Clear Out, som jeg er begyndt at bruge på mine urenheder. Og det er ikke, fordi jeg har nogen lige nu, men jeg har altid en her, føler jeg. Og den nedkæmper jeg virkelig ved lige hver gang jeg går i seng, lige at lave et hov. Hver gang jeg går i seng, så lægger jeg lige sådan en dut der, hvor den er. Jeg havde faktisk sådan en bums heroppe. Men så fordi jeg brugte den her i nok dage, så følte jeg bare, at den gik væk. Det var ikke sådan, at den skulle presses. Altså, jeg har 2 tatoveringer. Okay, den bliver altid skæv, når man skal vise den, men den er altså lige, ikke? Det er bare, når man vrider håndledet. Det er i hvert fald sådan et tegn-agtigt. Og så har jeg på min ankel skrevet, I will show you. Og om jeg gerne vil have flere, altså det vil jeg gerne. Jeg synes, det er ret flot at have sådan bare helt små tatoveringer rundt omkring. Og især, når de har betydning. Min yndlingspart i min night routine, det er helt klart min mist. Clarins, de har altså lavet sådan en, der hedder Refresh, som er en hydrating beauty mist. Og den bruger jeg lige meget, om jeg skal i seng, eller om jeg står op. Fordi jeg elsker bare sådan her mist. Altså, det var elsker det. Det giver virkelig bare sådan et boost. Nu synes jeg lige, vi skal tage et til spørgsmål, mens jeg lige rær mit hår. Der er en, der har spurgt, hvorfor jeg valgte HHX. Det vil jeg da gerne lige svare på. Jeg valgte HHX af den simple årsag, at jeg synes, at det der med handelsskole virkede meget mere sådan spændende end det almene gymnasium. Altså, jeg kunne ikke rigtig se mig selv have fysik, kemi og sådan noget der, fordi det ved jeg sådan, det kommer jeg ikke til at bruge til noget som helst. Så synes jeg også noget med virksomhedsøkonomi og afsætning lød meget federe. Og sådan noget, som jeg kunne bruge til noget, især fordi, at jeg ligesom også selv arbejder i den her virksomhed, markedsføringsverden. Den børste, jeg bruger til at rene mit hår, det er The Wet Brush. Og den har jeg bare haft i flere år, og jeg synes, den er så rar, fordi det er som om, at den ikke gør ondt, når man rærer i håret. Den er så nem ligesom at række ens hår ud med, og så føler jeg også bare, at det bliver blødt.
Noget, som jeg også gør, det er, at jeg lige tager lidt olie i spidserne. Det er bare sådan, fordi så bliver de sådan lidt lækre, og de spalter ikke lige så nemt. Så tager jeg det også op her i mit nakkehår, fordi jeg er så ødelagt, jeg ved ikke hvorfor. Så tager jeg også lige lidt serum i mit hår, og det er egentlig bare sådan der for at fugtiggøre det. Så det bliver sådan lækkert, når jeg vågner næste morgen. Og noget, jeg gør for lige, det er ligesom at kramme det op, fordi så hjælper jeg ligesom mine krøller med at komme frem. Jeg har sådan et blandet hårtype. Nogle dage har jeg sindssyge krøller, andre dage har jeg mere glat hår. Det er sådan lige, hvad mit hår vælger. Nå, men imens jeg gør det, så tænker jeg lige, at vi kan tage et nyt spørgsmål, og det er, om jeg har planer om at flytte hjemmefra. Det har jeg. Altså, jeg er kun 17. Et halvt. Over. Jeg har bare begyndt at kigge på lejligheder. Ikke fordi jeg sådan der ved, at jeg skal købe noget. Jeg sparer stadigvæk op, og jeg vil rigtig gerne købe min egen lejlighed. Og jeg ved ikke, hvornår det sker, men jeg er virkelig begyndt at have den der tanke, og sådan, at det er lidt svært at forklare. Jeg tror, at folk forstår mig, som har det samme på samme måde. Jeg skal helt klart bo i København. Det har strejfet mig rigtig mange gange. Også bare hver gang jeg ser sådan, du ved, sådan et vindue, hvor der er sådan en etiket ud, hvor der står til salg, så bliver jeg også bare sådan ny og går ind og søger på lejligheden og sådan noget. Altså, hvis vi skal tilbage til det her med hudpleje, jeg ved virkelig godt, hvordan det er at have uren hud, og hvordan det er at døje med akne. Men som sagt, så synes jeg virkelig, at jeg har fået en god rutine, og det er bare altid at få vasket min hud, og i hvert fald få bearbejdet det der med, at der ikke skal flere urenheder til verden. I hvert fald formindske det så meget som muligt, ikke? Og det er jo lækkert nu at kunne vågne op med en hud, hvor man tænker, okay, jeg har faktisk ikke brug for makeup. For det gjorde jeg faktisk i dag. Jeg vågnede og kiggede mig selv i spejlet, og var sådan, den ser jo så nice ud. Det gør altså også noget, man lige har været ude og skylde den og lægge noget dagcreme på. Og så endte jeg egentlig bare med at udfylde min øjenbryn lidt og lægge lidt concealer under øjnene, fordi jeg var virkelig træt. Jeg havde lige haft efterårsferie. Det var egentlig alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Der vil være en masse ting linket ned i beskrivelseboksen, både artiklen til Vi Unge og videoen til Vi Unge, men også de her klareringsprodukter. Så håber jeg bare, at I husker, at I jo selvfølgelig er smukke ligegyldigt hvad. Det lyder så kliché, men det er altså også rigtigt. Hvis jeg havde noget at sige til mit 14-15-årige, selvom okay, jeg er kun 17, men du ved, jeg føler bare virkelig, der er sket meget, især når jeg kigger tilbage på billeder og sådan. Hvis jeg skulle sige noget til den person, der engang døde med akne, så ville jeg bare sige, hold ud, ikke tud. Nej, jeg vil selvfølgelig sige, at det er stærkt gået, men det skal nok gå over. Og man skal bare have tålmodighed, og ja, så kan man jo altid formindske med en god hudplejerutine. Men ja, det var egentlig min get unready with me. Man kan sige, at jeg er helt gettet unready. Jeg er lige klar til at lægge mig ned på hovedpuden. I hvert fald, så håber jeg, at I har kunne lide den her video. Hvis I godt kunne, så smid et like. Og så ses vi selvfølgelig bare i alle mine næste fremtidige videoer. Hej hej! Ses!